Mads Brachel, vi er tilbage i Aalborg, og vi er tilbage på noget, der minder om den her DM-rute afslutning, som vi lige har set. Forventninger til dagens etape? Jamen altså, første etape, der er altid lidt spænding på, lidt nervøsitet blandt rytterne, og i og med, at ruten herinde i Aalborg er sådan relativt hård, så forventer jeg også en hæsblæs med cykeløb. Ja, det bliver et vildt sådan udgave af løbet generelt set, altså der er vilde etaper hele ugen, tænker jeg. Hvor ser du, at I skal ligesom stikke kniven ind, hvis I skal få jeres rytter til at vinde det her sammenlagt? I dag er en god mulighed. Den skal helt sikkert udnyttes, og vi skal jo se, om vi kan prøve at få skovlen under track, som alt andet lige måske står med stærkeste hold på papiret. Så er der selvfølgelig Vejle-etappen, den er altid vigtig. Enkeltstarten bliver afgørende igen i år. Så kommer der de her sådan indlagt bonusspurter, som man også skal være super opmærksom på, hvis de ligger til højre benet, så skal man helt sikkert gå efter dem, fordi Danmark Rundt er altid et tæt løb. Hvad synes du om den måde, man har ændret på Vejle-etappen, at man nu har lagt golfbakken ind og skal køre på omgang derude og ned ad Munkebjerg i den der sammenflætning og sådan noget? Tror du, det kommer til at gøre noget ekstra ved løbet, eller bliver det samme? Det giver selvfølgelig nogle højdemeter på profilen, som kommer til at tære lidt på kræfterne. Jeg tror ikke, der kommer til at ske det store. Der er stadig langt ind til Vejle by, og jeg ved, at de rytter, der kender Kidesvej, har respekt for den. Og hvad er der bliver åbnet lidt op. Men ja, ellers så er det bare et bump på vejen, ikke, som man helt sikkert skal have respekt for. Hvem er kaptajn på jeres hold til det her løb? Jamen altså, i og med, at vi står med tre danskere på holdet, Honoré, Valgren og Magnus, så deler de alle sammen lidt kaptajnrolle. Løbet ligger måske bedst til Magnus, i og med, at han kører en habil enkeltstart. Og selvfølgelig også kan spurte lidt med om de her vigtige bonussekunder. Men Mikkel og Michael Valgren skal jo køre deres chance. Men altid have Magnus lidt med i baghovedet. Ikke? Ja. Så ikke sidde og ødelægge det for hinanden. Det er jo... Ja, det håber vi. Det er kunsten. Præcis. Jamen, held og lykke med det hele. Tak.